Hej, velkommen til den her video, hvor vi skal se på brugerfladen af Revit. Den vil være opdelt i en række videoer, hvor den første video her, der vil jeg ligesom kigge på startbrugerfladen herude. Som I kan se her, så er den delt op i det, der hedder Projects og Families. Families, det er sådan nogle enkelte komponenter, som vi kan bruge i selve vores projektfil. Det kan være borde, det kan være stole, det kan være elementer, dækelementer osv. Projektfilerne, det er der, hvor vi egentlig tegner vores hus, det er egentlig den, vi starter ud med. I kan se heroppe, der har vi Open, og vi har New, altså hvis man skal åbne et eksisterende fil, eller man skal lave en ny. Og New, der vil man gå ind, og så får man mulighed for at vælge det, der hedder Template Files, og det er dem, der ligger hernede. Det vil sige, forestiller jeg en tom tegnefil, som har nogle egenskaber, hvor der allerede er foruddefineret nogle vægge og døre og vinduer osv. i. Det er en template file, og der har I i tidligere videoer sat en template file op, som vi bruger her på skolen. Ellers herover, jamen, der har man nogle forskellige muligheder for at gå ind og se nogle videoer, hvad der er nyt i forhold til den sidste version, og der er en hjælpfunktion, som går online, hvor I kan se, der kan man gå ind og søge på forskellige ting hernede. Det kan I prøve at sidde og kigge på. Der er også sådan en lille startvideo herinde på engelsk, som fortæller lidt om, hvordan kommer man i gang. Herover der har vi nogle funktioner med, hvordan man kan igen trykke et nyt projekt og åbne lidt det samme, som vi havde herude, og man kan gemme som, og vi har det der options. Den har I brugt i de første videoer, da I var inde og sætte selve stierne op til de her templates. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil gå ind, og så vil jeg trykke New, og så vil jeg vælge den template, som I er blevet bedt om at starte i, og den hedder 2017, og jeg trykker OK til det her. Nu kommer jeg ind i en tom tegnefil her, og når jeg har gjort det her, så vil jeg i den næste video fortælle jer lidt omkring nogle af de funktioner, der ligger herinde. Vi kommer ikke det hele igennem, for det er en meget, meget stor brugerflade på det program, men vi kommer de basale funktioner igennem, som I har brug for her i starten. God fornøjelse med den her video.